Her skal vi lige se på, hvordan man kan tilføje nogle effekter her i Reaper. Jeg har bare lige en lille vokalbid her. We find ourselves becoming what they call depressed. Og det kunne være, at jeg vil ændre på, hvordan den klinger. Det kan være, at jeg synes, der skal være mere bas eller mindre diskant, eller hvad det nu kan være. Det kan jeg gøre med en equalizer. Effekterne finder vi herinde under FX. Og der er en hel masse at vælge imellem. Men det, som I skal gå efter i udgangspunktet, det er den mappe, der hedder Cockos herinde. Det er dem, der ligesom er indbygget i Reaper. Og så er der lidt mindre at vælge imellem. Men der er stadigvæk meget. Men hvis vi ændrer på det her med klang, bas og diskant områderne, så skal vi have fat i den her, der hedder REA EQ, altså equalizeren. Den tilføjer, og den har så sådan et billede, der går fra de dybeste frekvenser, 50 Hz, hernede til 20 kHz her. Og når man spiller noget, som den her er på, så kan man se sådan en grafisk gengivelse af lyden. We find ourselves becoming what they Der kan vi se, der reagerede ligesom i hele frekvensspektret her. Hvis jeg nu gerne vil fjerne bunden fra hendes stemme, og høre den sådan lidt mere uden basfrekvenserne, så kunne jeg gøre sådan her for eksempel. We find ourselves becoming what they call Så bliver den så lidt mere tynd. Hvis man vil lave sådan en telefonstemme, så kan man fjerne nogle af de øverste frekvenser også. We find ourselves becoming what they call depressed. Det kan man lege med. Det kan være mange forskellige ting, man gerne vil have. Det kan også være, at den bare lige lyder en lille smule for skarp. Så kan det være, at man bare skal skrue en lille smule ned for de øverste frekvenser. Og det bedste, man kan gøre, det er at tage et par gode hovedtelefoner på og bare lytte. Hvis man også finde frem til det, der lyder godt. Hvis man har fjernet rigtig mange frekvenser, og lyden pludselig så er blevet ret lav, det kan man godt komme ud for, men egentlig gerne vil have, at den skal være lidt højere, så kan man gaine lidt igen, altså skrue lidt op for den samlede lyd herhen bagefter, så man samlet set får et lydbillede, der er lige så stort, eller lige så kraftigt. Det var equalizeren. Jeg fjerner den lige igen her ved at markere heroppe, og så siger jeg remove, så nu har vi ikke nogen effekt på længere. Hvis jeg nu for eksempel gerne vil lave en rumklang på, så er det samme sted, Cockos, og så skal vi finde noget, der hedder noget med reverb. Det snyder lidt, fordi der er et plugin, der hedder Reverb. Det kan man godt bruge, men det er bedst, hvis man ligesom ved lidt mere om det, har nogle andre filer, man kan lægge ind i og sådan nogle ting. Så vi tager lige den mere simple, den hedder Reverbate. Så siger jeg add. Og med Reverb, der er det nemmest at kigge på presetsene her. Der har vi en hel masse forskellige. Så kan man prøve at finde et eller andet. Det er meget sådan musikorienteret det her, men nu er der for eksempel noget, der hedder en dark corridor. Lad os prøve det. We find ourselves becoming what they call depressed. Der kommer i hvert fald noget rumklang på her. Det vigtigste her i min rumklangseffekt, det er at blande det tørre signal, altså dry, altså det der ikke har effekt, med effektsignalet, og det er det der i den her sammenhæng hedder wet. Det var altså lige lovlig meget wet vi hørte her, så det kan jeg prøve at skrue lidt ned for, og så se om jeg synes det er bedre. We find ourselves becoming what they call depressed. Og der er jo ikke noget rigtigt og forkert her, det kommer fuldstændig an på, hvad man skal bruge. Nogle gange kan det være, at man kun vil have reverb-signalet. We find ourselves becoming what they call depressed. Hvis man skal lave et eller andet effektpræget. Så det kan man gøre, og man kan prøve at lege med nogle af de andre rumklangseffekter også. De her presets, det handler primært om, hvordan de her indstillinger er. Så dem behøver vi ikke så meget forklare, det er nemmere bare ligesom at vælge mellem dem herover. Det var reverb, og så skal vi prøve også at sætte et echo på. Det hedder delay, stadigvæk ind under Cockos, og så REA delay. Så prøv at høre, hvordan det lyder i udgangspunktet. We find ourselves becoming what they call depressed. Så det her, det var bare en enkelt gentagelse, lidt forsinket. Og det der med, hvor lang tid det er forsinket, det kan man, der er forskellige måder at gøre det på. I udgangspunktet så arbejder den med musical length, og det handler om det her med det tempo, man er i, og takterne og sådan noget. Det giver ikke lige så meget mening for os, så det er egentlig nemmest at overskue, hvis man skruer det helt ned, og så arbejder med length i time heroppe, og så kan man se, hvor mange millisekunder man vil forsinke signalet. Nu prøver jeg at tage omkring 500, lige knap 500, lidt mere end 500 her. We find ourselves becoming what they call depressed. Hvis vi så gerne vil have mere end én gentagelse, her kommer kun ligesom én gentagelse, hvis vi nu vil have den til at gentage flere gange, sådan en ekko der bliver ved, så er det den her, der hedder feedback. Det siger man egentlig, så sender man egentlig noget af ekkosignalet tilbage i starten af maskinen, sådan at der ligesom kommer ekko på ekkoet. Og hvis man kommer over den her streg, så bliver det kraftigere og kraftigere. Det kan godt blive lidt uoverskueligt, så i første omgang prøv at holde jer under den her streg, ellers så kan I godt få lidt et chok. Men nu skruer jeg den lidt højt op, så skulle det gerne have mange gentagelser. We find ourselves becoming what they call depressed. Hvis man så vil ikke have det fulde klang i ekko, så kan man faktisk fjerne lidt. Man kan tage lidt af
Det her hedder et low pass filter. Hvis man trækker ned her, så fjerner man de lyse frekvenser fra ekosignalet, men ikke fra det tørre signal. Og det samme med et high pass. Hvis jeg skruer op her, så fjerner jeg de dybe frekvenser. Det kan nogle gange give en sådan mere realistisk ekoeffekt, hvis det ikke er det fulde signal, der bliver gentaget, men kun ligesom noget, der ligger sådan lidt midt i. We find ourselves becoming what they call depressed. Det er mere sådan en effektagtig lyd. Og det kan man ligesom med rumklangen skrue op og ned på wet og dry herover, sådan som man har brug for. Nogle gange så har man jo også brug for kun at have ekko på noget af en sætning, og ikke det hele. Hvis nu jeg sætter mig for eksempel, at jeg vil kun lave ekko på det, hvor hun siger depressed til sidst. Jeg tror, det er her omkring. D'et i depressed, der ligger her. Så laver jeg et split her, så jeg har det for sig selv, og så kan jeg tage det, jeg ikke vil have ekko på, og trække ned på et nyt spor. Det solorerer jeg lige, så jeg hører det også. Så nu ligger det på et spor her, der er ikke noget effekt, og så er der effekt heroppe på den lille bid. Så kan man sådan høre det sådan her. Was becoming what they call depressed. Hvis man nu havde en idé med, at man ville lægge særlig vægt på det. Det sidste, jeg lige skal vise, nu fortryder jeg lige et par gange her, og tager lige ekoeffekten af også. Altså det vil sige, at man tænder og slukker for sine effekter her. Nu slukker jeg lige for den, fordi jeg ikke skal lytte til det. Nogle gange så har man brug for, at der er noget, der bevæger sig over tid. For eksempel panorering. Hvis man nu vil have hendes stemme til at starte i venstre side og slutte i højre side, så kan man lave det via sådan nogle trim envelopes eller track envelopes. Automation kalder man det også. Så jeg trykker her, så har jeg nu en hel masse forskellige muligheder. Men de mest basale, de ligger her øverst. Og jeg vil gerne arbejde med panorering, så jeg sætter et kryds der, så kan jeg lukke det her vindue. Så har jeg fået et ekstra spor hernede, der hedder pan, og der er sådan en linje. Og hvis jeg trykker Ctrl ned og peger med min mus, så kan jeg sætte prikker ind på den linje her. Og når jeg har nogle prikker, så kan jeg trække i dem. Så hvis jeg trækker herop, så har vi 100% left her fra starten af. Og så kan jeg trække ned, så vi har 100% right herhenne til højre. Så skulle hun gerne gå fra venstre mod højre. We find ourselves becoming what they call depressed. Det kan være meget smart også til lydeffekter. Nogle gange fodtrin eller sådan noget lignende, der går fra højre til venstre.